Er vi da ikke snart, jeg skal skide? Ja, hold nu kæft, dit klamme svin. Lad os lege en leg. Den første, der finder en klam pædofil kat, vinder. Yay! Okay, lad os begynde legen. Se, der er en klam pædofil kat derhen, og jeg så den først. Hold kæft, hvor er du klam. Hallo, har du kidnappet det barn? Min numse klør så meget. Jeg tror altså, jeg dør, frøken lortedyr. Jeg må hellere ringe til ham, den klamme læge, eller hvad fanden han hedder. Ja, det er mig, den klamme lortelæge. Jeg har et barn, der skal til at dø. Ja, det går nok. Jeg skal nok komme hen og kastrere ham. Halløj børn. Nå, men hvem er det så, der er syg? Ja, det er mig. Jeg tror, jeg er ved at dø. Ja, det kan jeg godt se. Nå, vi må hellere kastrere dig. Hvorfor har du en motorsav? Det finder du ud af. Au, au, au.